stå sådan her. Ja, det kan det godt, men den skal stå sådan lidt op af væggen også. Sådan der. Har du styr på det? Det kan noget, okay. Den kan også være der. Ja. En skridt, en skridt Pepsi. Velkommen til en ny episode af Det kommer an på. Oj. Lyden ikke. Lyden. I dag har jeg en gæst med igen. Niklas Vestergaard, som er en del af Der Køres holdet. Og i og med, at jeg havde en lidt længere intro med Mathias, så er jeg lidt træt af at sige det her, at vi kommer ikke til at have lige så lang intro på Niklas. Og det er jeg træt af, fordi at han har simpelthen så meget selvtillid, at han føler sig så fucking kendt. Så det her med ikke at give ham en intro. Det har jeg det jo fint med. Ja, helt fint. Du føler jo virkelig, du er kendt. Af de årsager. Ja. Giv lige lynhurtigt lidt kontekst, hvem fuck du er. Okay, så til dem, der ikke ved, hvem jeg er, så er jeg også personlig træner. Og som sagt, en del af Det Køresholdet. Og ja, det har jeg lavet de sidste 7 år. Selvstændig ligesom Morten. Og har også en virksomhed sammen med Dan Risgaard, til dem, der kender ham. Og så selvfølgelig podcast med alle gutterne. Så ja. Ja, og til jer, der ser med på YouTube, så har I jo nok set Niklas, fordi at grunden til, at han også sidder her i dag, er, fordi vi skal lave noget praktisk med Der Køres. Og det er jo mig og Niklas, der står sådan lidt for det. Mm. Og jeg tårholder på det. Så det er faktisk det, vi skal med. Vi tænkte lige, vi vil give en lille episode, som kommer til at handle om, hvad vi vil gøre anderledes. Hvis anderledes, vi... eller hvad vi vil gøre? Eller, nej, ja, ikke anderledes. Hvad vi vil gøre. Sorry. Hvad vi vil gøre, hvis vi var nybegyndere til træning. Med den viden, vi har nu. Godt, du lige kan færdiggøre det, jeg egentlig vil sige. Du holder bare en lang kunstnerisk pause. Det føler jamen, det gør jeg. Men det er så, lytteren lige kan følge med, ikke? Så det, vi skal snakke om, det er, hvordan vil vi strukturere vores træning, hvis vi jo nybegynder med den viden, som vi har i dag, for at få de optimale resultater, sådan set. Vil du starte? Det kan jeg godt. Nu er du gæst. Jamen, altså, jeg tænker, inden vi dykker ind i selve programmering, så skal man jo lige redegøre for nogle ting først. Så hvis det skulle være mig selv, jamen så har jeg et mål om at blive både stærkere og større, så det jeg siger kommer til at præge den målsætning. Og jeg kan også godt lide at lave the big three, squat, bænk, dødløft. Og jeg kan også godt lide at lave overhead press, the big four. Så det kommer igen til at være præget af, at det bliver målsætning at blive god til det. Præcis. Og blive større. Så igen, det hedder jo, det kommer an på. Og det her, det er grunden til, at man ikke kan svare så sort-hvid på mange ting. Det er fordi, at typisk når folk spørger, er den her øvelse bedre end den her øvelse, så igen, så kommer det an på, hvad dit mål er. Så er det super fint lige at få udpenslet, hvorfor er det, man træner, og hvad er det, man gerne vil have ud af træningen, for netop at kunne planlægge træningen dertil. Ja, så men noget af det første, jeg vil kigge på, og som jeg savnede dengang, jeg selv startede, det var, at med de målsætninger, eller de forudsætninger for, at jeg gerne vil blive stærk i de store løft, så skal jeg lære de store løft. Så jeg tror, hvis jeg skulle starte, altså det man gjorde dengang, det var jo, at man så en YouTube-video, og så prøvede man det af, og så fik man ondt i ryggen i 2 år, fordi man skulle dødløfte eller et eller andet. Altså det var virkelig sådan noget, man prøvede at squat, men man filmede heller ikke sig selv dengang. Nej. Man filmede ikke sig selv tilbage i 2009-10 stykker. Det gjorde man tog lige et enkelt billede en gang imellem. Man tog lige et billede i en stringer, efter man havde kørt chest flies. Ja. Så der var heller ikke nogen, der kunne undervise ordentligt i det, følte jeg ikke. Det var ikke sådan, at Steve Cook lige gav en 101 i squat-teknik. Gjorde han det? Nej. Nej, der var ikke så meget af det der, fordi det var ikke så... Det der med at blive stærkere i lave rip ranges i de store løft, var ikke det største fokus dengang. Powerlifting er virkelig blevet stort efterhånden. Helt vildt. Det var mere bare træningsvideoer, sådan her træner jeg. Ja, sådan her får jeg pump på. Sådan her bliver du big. I hvert fald dem, jeg følte. Samme her. Sådan, men... Det lader roligt, som Morten skrev frem, så begyndte jo Chris Jones, Guzman, Steve, begyndte at forklare lidt mere omkring deres træning og sådan nogle ting. Ikke? Og det, der var problemet, det var jo, at mange af dem havde bare god bevægelighed, så de kunne godt bare squatte. Så de gik bare ud fra, at alle havde den samme bevægelighed, og så kunne alle bare kunne squatte, fordi at når man kigger på deres teknik, når du kigger på Steve Cooks dødløftteknik og hans squatteknik og Chris Jones squatteknik, så det er jo ikke altså sådan æstetisk pænt i vores øjne. Altså, de er fucking stærke,
Men der vil være nogle ting, hvor vi siger sådan, selvom de er superstjerne inden for fitnessverdenen, så vil de stadig være sådan, nej, du kan godt lige spænde lidt mere i overryg. Præcis. Du kan godt lige rive lidt mere slack. Hvor de lavede sådan noget møvertræning, ikke? Præcis. Altså sådan en, for eksempel som Max Tuning. Bare fordi det har jeg tænkt på mange gange. Ikke at han er en stor fitness dude mere, men det var lidt sådan, han kom ind på YouTube-scenen, og sådan, når jeg ser hans dødløft, og han har trukket 2,85, så har jeg bare lyst til at være hans træner, og få mig på 300. Ja. For jeg ved godt, at jeg ikke, når han har trænet så længe og brugt den teknik så meget, som han nu har, så skal man ikke lave de største ændringer, men jeg er sikker på, at vi kan lave nogle ændringer, der kommer til at gøre en væsentlig forskel. Ja. Jeg vil også lige lynhurtigt lave en disclaimer, bare fordi jeg ikke, nu sagde jeg, om du vil starte. Mit mål er sådan det samme, med at blive større og stærkere. Det er bare, fordi jeg gider ikke gentage de ting, du sidder og siger, så jeg tilføjer mere, hvis der er noget, jeg vil gøre anderledes, eller lignende. Det giver mening. Ja. Anyways, nu er der styr på det. Så første målsætning vil være at lave nok træning til, at man fik en eller anden form for træningsstimuli i forhold til hypertrofi. Og den anden vil være, at man fik en eller anden form for træningseffekt i forhold til at blive bedre teknisk. Så hvis jeg skulle starte eller lave et program til mig selv med den viden, jeg har i dag, så vil jeg lege med det Big Three i et, jeg tror, det vil blive et full body 3 gange om ugen, eller et tush-split 4 gange om ugen. Bare fordi det er nok volumen, fordi man er så, hvad skal man sige, sensitiv til at bygge muskelmasse og sådan nogle ting. Så der er ingen grund til at overdo it. Men så tror jeg simpelthen, at jeg vil starte med at have bygget op ligesom et powerbuilding-program, hvor man har de store løft, også i de lave rep ranges, men jeg vil starte med en eller anden form for regression på dem alle sammen. Så det kunne for eksempel være at starte med goblet box squat, du ved, helt basic. Lære at kontrollere det meste af bevægelsen, din ryg, din vejrtrækning, din knæ, progressere over i en barbell box squat, progressere over i noget tempo barbell back squat, eller fuld goblet squat, eller et eller andet i den stil. Og så simpelthen have faserne opdelt, så man lavede en progression i teknikken. Det vil jeg gøre på de store løft, og det samme kunne man gøre med bænkpressen, og dødløften også for den sags skyld. Så det vil jeg gøre på den måde, og så være lidt ligeglad med styrken måske det første halvår, og så altså selvfølgelig vil man blive stærkere også i regressionerne. Klart. Målet er også at blive stærkere i regressionerne, det skal ikke lyde som om man bare skal køre mega lidt. Og så i alt det andet, der tror jeg bare, jeg vil ikke gå så meget op i at lave periodisering og ting og sager. Jeg tror, jeg vil give mig en lidt bredere rep range, men stadig progressere rep rangen over faserne. Så måske bare sige 10-12 det første måned, 8-10 det næste måned, 6-8 det tredje måned. Og så ellers bare køre nogle løft, jeg synes, der var nice. Det tror jeg vil gøre. Det er også meget sådan, jeg programmerer til mine klienter lige nu. Ja. Fordi jeg har mest nybegyndere. Klart. Og så simpelthen bare have fokus på at træne hårdt nok, og så ellers optimere kosten, fordi alt andet, det skal nok ske. Jeg vil gøre lidt det samme, men jeg vil køre minimum op og lower. I den grund til det er jeg sådan set, at jeg ved, at jeg vil ikke have lyst til kun at træne 3 gange. Den faktor havde jeg slet ikke overvejet. Nej, fordi du er så bro. Men igen, hvis man har en, man stoler nok på, der siger, hey, træn 3 gange, så giver det super god mening. Så, men jeg vil træne en 4-5 gange, og hvis jeg sådan selv lige skulle bestemme over den unge Morten NP, så vil jeg sige 4 gange, op og lover bare. Mm. Og så vil jeg køre det meget, ligesom dig, med nogle regressioner, måske ikke helt tilbage til for eksempel goblet, box squat. Eller, kommer selvfølgelig an på udgangspunktet også. Ja, lige præcis. Og så vil jeg elsker, og det har jeg nok altid gjort, Hatfield-metoden, hvor du starter med at løfte lidt tungere, og så som træningen skrider frem, så løfter du lidt lettere, øger rep-rangen. Så hvis du har bænkpres og incline bænk og sådan noget skulder og triceps sidst, så hedder det måske 5 reps i den første, 10 nummer 2, og så 15 til skulder og triceps for eksempel. Så træningen starter tungt, og så bliver det mere og mere pump. Ja. Også fordi jeg ser ekstremt gode resultater, bare helt generelt med det. Både fordi at man har en eller anden form for styrkefokus, og det behøver ikke være, nu sagde jeg 5'er, men som du også selv sagde, det første halvår behøver ikke nødvendigvis være så lavt nede, også fordi der er så meget teknisk, der lige skal ind, så det kunne sagtens ligge i en rep range, der måske hedder 6-10, og hele tiden have målet om at skyde efter de der 10, 8-10, men ikke være så striks med, om det blev 6 gentagelser for eksempel, ikke? Man kan heller ikke være så præcis med sin rier og sin rep range. Jeg kan godt lave et program til mig selv nu, hvor jeg bare skal sigte efter at lave 8 reps. Jeg skal ikke lave 7 reps, jeg skal ikke lave 9 reps, jeg skal lave 8 reps.
så ved jeg ret meget præcist, hvor meget jeg skal have på, og hvordan det skal føles. Og hvis det ikke er på den måde, så øger jeg vægten. Præcis. Og det kan man ikke rigtig det første halvår, man træner. Nej. Fordi du kender ikke din egen limit. Du ved heller ikke, ofte så kommer der jo et teknik breakdown, før der kommer et muskulært breakdown. Ja. Og det bliver man også lige nødt til at tage højde for. Og så tror jeg faktisk også, at jeg vil vælge, nu nævner du de big four for eksempel, ikke? Så jeg vil vælge en øvelse i det første halve til hele år, til hver muskelgruppe, som er min styrkeøvelse, jeg bliver teknisk bedre i hen over det første år. Ikke? Det kunne være bænkpres, squat, dødløft, overhead press, pull down, for eksempel. Ikke? Dem vil jeg, pull down er ikke så teknisk, men det var bare lige for at have en med til ryggen. Ja, ja, det giver mening. Som er relativt konstante igennem det første år. Så kunne jeg også godt tænke mig, at jeg havde en øvelse igen til hver muskelgruppe, som måske, eller to, som kører 3 måneder ad gangen, som ikke er lige så teknisk udfordrende. Det kunne måske være en machine chest press, eller en dumbbell incline press, eller en flyer. En eller anden form, hvor jeg kan sikre mig, at jeg laver progression, hvor jeg ved, at det ikke er teknikken, der begrænser mig. Det er, jeg kan få det maksimale ud af det her. Fordi det, der kan begrænse os i en squat, bænk, dødløft, det er, at hvis vi ikke er trænet nok, så er det, som du siger, det er teknisk failure, du kommer til, og ikke muskulær. Og hvis du har en øvelse, du kan se, at når du bliver bedre til den, så er det, sådan er det jo typisk med maskiner. Hvis du laver en leg extension, og du laver flere reps for samme kilo, så er din lår blevet stærkere. Du er ikke blevet bedre teknisk. Nej. Altså, sådan, der er ikke noget teknik her i. Nej. Så jeg vil vælge en øvelse, hvor teknikkravet ikke er lige så højt, men hvor jeg virkelig kan, tracke min progression. Ja. Og så vil jeg have nogle ting, der skifter lidt mere hyppigt til sidst. Ja, det giver, det giver super, super god mening. Jeg er også meget enig i forhold til at holde mange af øvelserne de samme. Det man lidt ser nogle gange er også nyopstartet, skal lige prøve det hele, ikke? Ja, så det skulle jeg bestemt selv. Ja, og det er, jeg tror netop, man skal have det der, man skal have de der, man kan track over lang tid. Det er jo også derfor, at mange gode programmer indeholder squat, bænk, dødløft. Ligegyldigt hvad for et program det er, og ligegyldigt hvad fokus er, fordi det er dem, der er nemmest at track. Det er barbeløftene, hvor du kan microload dem. Og det er det nemmeste at track en cable fly. Man kunne også godt holde 2 øvelser det samme, du ved. Så hvis du har din dødløft og din sekundære dødløft, som er i forskellige rep ranges, så igen dødløften i måske 1-6 reps, og så en romansk dødløft eller good morning eller et eller andet, som er alt mellem 6-12 reps, så man ligesom har sin hypotrofi range og sin styrke range, og så holder man dem de samme i det der halve til hele år. Ja. Fordi benefitsene fra det og muskelmassen du gainer i dem er bare, den er bare så stor, hvis du kan finde ud af bare at holde det basic. Man kunne krydre det op jo ved at have en eller anden form for fri leg periode. Så hvis du kører op og lover, så de sidste par øvelser på dagen kunne være en fri rygøvelse i alt mellem 10-20 reps for eksempel. Du ved, så kan man stimulere sit hoved med en eller anden jokerøvelse, og så på den anden opperdag, der kunne det så være en bryst- eller skulderøvelse. Ja. Så kan man få det der pump-agtigt noget. Så du har en A- og B-serie. Måske det superset, ikke? Jo. Bænkpres og pull-down. Præcis. Okay, det er min stables. Ja. Så er min B-serie, som enten er en incline press, eller en push-up. Noget af den stil. Lignende, ikke? Og en og til ryggen er det en cable row. Eller en one-arm dumbbell row. Og sådan, der har du lidt skiftende, men det er stadigvæk nogenlunde det samme. Og så har du måske en C-serie, som du så siger, kan være lidt... Ja, en fri leg. Enten til bryst, ryg eller skulder, hvis det bare er op ad dagene. Ja. Og så din D-serie eller E-serie, hvis du kommer så langt. Det er jo så alt touch-up-arbejde, isolationsarbejde, guns, sideskulder, bagskulder, læg eller mave, eller hvad fanden man nu har lyst til. Det er et ret stærkt setup. Og du rammer ligesom hele den der palette af, hvad man skal gøre for at give en maksimal muskelmasse. Præcis. Jeg vil sige sådan, at når man starter programmet og laver de her sådan stable øvelser, tænk at du skal have en presantræk i det horisontale og vertikale plan for overkroppen. Og de øvelser, du vælger til det, dem er sådan, dem kører du relativt stringent, altså ugentligt, i et helt år. Og skal du så have noget ekstra til brystet, en fly eller lignende, jamen så er det krymlet, og den kan godt, flyen kan godt være
en dommelfly den ene nu, cablefly den anden nu, og så videre. Det behøver ikke være så vigtigt. Om ikke andet, det kan godt skifte fra fase til fase, om ikke andet. For benene vil det så være en squat bevægelse, back squat, split squat, whatever, og en hinge bevægelse, en hængselsbevægelse, som du selv sagde, kommer dødløfter og romansk dødløfter som eksempel, ikke? Jo. Så du har ligesom de her basisbevægelser, hvor det er dem, der er stables, og øvelser, der passer til, altså, og det er the big four, så at sige, og så en row and pull down af en eller anden art. Og så er det stables, så kan du krydre lidt. Så kan du krydre på toppen, ikke? Ja. Og det kan være alt det, du finder på YouTube, og du ser, hold kæft, det ser fedt ud, det der. Så kan det godt være øvelsen sådan, ikke nødvendigvis giver mega meget mening, men hvis du får et godt pump, og det er nice, så feel free. Præcis. Jeg tror, i forhold til stableøvelserne, så kan man jo også prøve at... Det er måske meget fint at eksperimentere lidt det første måned eller to også, inden man begynder at sætte det mere i system, for at finde ud af, hvad for nogle øvelser føles nice i de muskler, jeg gerne vil træne, og hvor føles det sådan relativt naturligt, altså hvor føles bevægelsesmønstret naturligt, du ved. Så hvis det ikke er squatten, eller hvis vi ser bort fra squatten, hvis vi skulle træne den teknisk, men hvis nu den ene benpres ikke føles naturlig, okay, jamen hvad, en Bulgarian split squat, føles det mere nice, kan du mærke det mere i forlåret, du ved, føler du bare, du får mere ud af den, jamen så måske find dem, hvor din krop bare klikker på bevægelsen med det samme. Præcis. Fordi så er det nok, det er en god indikator for, at den bare passer godt til dig, sådan rent ja, kropsligt. Præcis, og det kan også være nemmere at motivere sig til noget, man synes føles godt, end hvis det er noget, man bare tvinger sig selv til. Ja, lige præcis. Så der er helt sikkert også noget præference indover, hvilke øvelser man skal vende. Det er jo derfor, folk har favoritøvelser. Præcis. Hvor at man også, du har måske en marker derude, der siger, du skal lige prøve den her, den føles bare fucking godt. Ja. En eller anden chest press i en eller anden retning. Og så prøver du den selv, og så føles det bare, som om dine skuldre er ved at poppe ud af led. Lige præcis. Lige i forhold til sættene, så vil jeg starte med den i den lave ende af 10-20 sæt ugenligt. Så jeg vil nok ligge på en 10-13 sæt per muskelgruppe til at starte med. Og så over tid, når jeg føler for det, stige lidt. Og det vil nok være efter en måned eller to, jeg vil stige lidt i sæt. Jeg vil ikke skynde mig for meget, for du kan sagtens få god progression på det. Jeg tænker snart, vi skal afslutte episoden faktisk. Det er i orden. Jeg er enig med sætten også. Ja. Jeg tænker, er der nogle sidste takeaways lige med træning? For jeg tænker også, vi lynhurtigt, om ikke andet kunne vende kosten. Og i forhold til træningen, nu skal jeg prøve at se, om der er noget. Er der noget, vi har glemt? Jeg var faktisk god til det, da jeg startede, men det der med at tage noter, det gjorde jeg ret tidligt. Jeg skrev det ned. Jeg havde papir, hvor jeg skrev, hvor mange reps tog jeg i den her, og hvor mange kilo. Ja. Så track. Ja, track, det, hvad du løfter, og hvor mange reps, og så videre. Ja. Det er værdifuldt at vide, om du bænker 40 kilo 3x10 i den ene uge, og 3x11 i den næste uge. Så det er, at du ikke bare går ned i en uge, og så laver du 3x8 lige pludselig. Altså, du kommer, det der med at holde styr på, hvad du løfter, er super, super værdifuldt. Der er simpelthen for mange spildsæt, og der er for mange gentagelser af, hvad du har lavet før, hvor man så ikke presser sig selv hurtigt nok op. Præcis. Så sørg for at skrive tingene ned, en super god pointe, og sørg for, at du laver progressiv overload. Det er altså det her med at bænke 40 kilo 10 gange den ene uge, og så måske 11 gange den næste uge. Og det kan også bare være, samlet set, så er 3 gange 10, det er jo 30 reps. Hvis du så ugen efter samlet set bænker 31 reps, så er det jo progressiv overload. Så er du bedre, end du var ugen før, ikke? Præcis. Eller bænker 42 kilo for 30. Ja, præcis. Nej, jo, 42 kilo for 30 reps. Ja, totalt. Ja. Totalt set, ikke? Det var bare sådan en essentiel en, synes jeg. Hvad har vi mere? Nej, der er ikke så meget mere på den der, tror jeg. Ellers, hvis der er noget, I synes, der lige bliver glemt her, så skriv en kommentar ind på YouTube. Så skal vi nok vende tilbage i kommentarfeltet. Grunden til, at jeg egentlig gerne lige vil vende kosten, er selvfølgelig, fordi det er relevant for at bygge muskelmasse og så videre, men også fordi, at jeg kan huske, hvor lidt jeg gik op i det til at starte med, og bare trænede, fordi jeg synes, det var det, der var nice. Og jeg kan huske, at jeg begyndte at købe proteinpulver, og ikke fordi proteinpulver er guds gave, men det gjorde simpelthen bare, at jeg fik protein. Så jeg begyndte at få proteiner, sjov nok, begyndte jeg også at vokse. Jeg var faktisk ret hurtig til at køre kosten på. Ja. Jeg gik ret hurtigt all in. Lade kostplaner, ikke? Ja. Jamen hey, det gjorde jeg sådan set også efter det der. Men jeg vil lære at tracke og lære også. Jeg tror ikke, jeg vidste, hvor meget protein i starten jeg skulle have.
så vidt jeg husker. Jeg vidste bare, jeg skulle have noget. Jeg skulle bare have meget, ikke? Jo, så jeg skulle bare have meget af det. Og igen, det her med at skrive ned. Hvis du tracker, så er det også ligesom at skrive sættene ned af de her ting, så du er sikker på, at du får det hver dag. Mm. Så læg der et sted mellem 1,6 og 2,6 gram protein per kilo kropsvægt. Når du lige starter ud, så kan det sagtens være et sted mellem 1,6 og 2 gram per kilo kropsvægt, du vejer. Start der. Og der er ingen grund til at gå op til 2,6 egentlig. Det er kun, hvis du er advanced og skal shredde ned og sådan nogle ting. Du er så potent i dine din få år. Du skal bare sørge for at lægge plus halvanden. Altså. Præcis. Lige præcis. Så læg der et sted mellem bare halvanden til 2 gram per kilo kropsvægt. Og så lærer at tracke, altså bruge MyFitnessPal og sørge for, at jeg kontinuerligt i det her første år, to, får nok protein hver dag, og også selvfølgelig får kalorier og får søvn nok osv. Det er bare en ting, jeg husker, at det er også en ting, jeg vil sørge for at få styr på relativt hurtigt, netop så man ikke føler, at man spilder tiden i træningscenteret, hvis man nu er altså både i et kalorieunderskud, men altså så heller ikke får nok protein, og så er du bare doomed. Du mister i hvert fald hurtigt dine newbie gains igen. Mm. Altså det er at vi snakker tit om det der med kost, men du har ret i, jeg tror ikke folk forstår, hvor vigtig den er. Og det er ikke fordi der er noget magisk ved det. Det er bare det der med det proteinindtag. Du udvikler dig bare langt hurtigere, og du gainer bare muskelmasse langt hurtigere. Og sådan kontinuerligt, hjælp mig her med kontinuerligt. Kontinuerligt. Ja. Kontinuiteten. Jeg ved faktisk ikke engang, jeg ved ikke engang, om det er et ord. Kontinualiteten. Nogle gange er Kasper Winter jo lige efter mig, når jeg skriver progressere. Jeg skriver, det er ikke et ord, mate. Jeg skriver, det er det nu. Det er det nu, ikke? Så det her, det er også et ord nu. Ja. Men vigtigheden i at gøre noget i lang tid. Så træn på den her måde i et år. Spis på den her måde i et år. Prioriter dine proteiner. Prioriter at tracke din træning osv. Ja. Prioriter at lave nogenlunde de samme øvelser, at have de her stables og ikke skifte for meget ud i det. Prioriter det et år. Tro mig, du bliver hooked, fordi du får så gode resultater. Og sidste note også i forhold til kosten. Hvis man sidder derude og begynder at lege med kosten, når man går ind og finder sit ligevægtsindtag osv., prøv at have en dyd i ikke at begynde at cut som det første måske. Så selv hvis du synes, din fedtprocent måske er i den højere ende, og du godt kunne tænke dig at ligne nogle af de der fitnessmodeller, så skal du bare vide, at når du er så potent i starten, at du højst sandsynligt, hvis du ligger der omkring ligevægt, så vil du optimere din kropskomposition. Altså det vil sige, du vil gain muskelmasse, og du vil tabe fedt. Præcis. Så hvis du ligger på ligevægt i et år, hvor du rammer dine proteiner, eller måske et lille overskud, så tror jeg faktisk stadig, du vil se, at din fedtprocent falder, og din muskelmasse stiger. Det tror jeg. Og et lille overskud er måske 100-200 kalorier. Ja. Og det, jeg vil gøre, vil være, hvis du er noob derude til det, så gå ind på Google, skriv ligevægtsindtages beregner, beregn ligevægtsindtag. Hvis der så ligger 3-4 på Googles forside, så tager du alle 3-4 stykker, og så tager du gennemsnittet til kalorierne. Fordi de kommer sandsynligvis til nogenlunde at være ens. Så tag gennemsnittet, og så start der, og så se, hvad der sker. Og så tracker du bare din bodyweight. Ja. Stikker det lidt for meget af, så skru lidt ned. Og hvis der ikke sker en skid, så er det faktisk måske fint nok, hvis performance kører. Ja. Tag startbilledet også. Ja, det er fuck. Jeg tog startbilledet dengang, og det var jeg faktisk ret glad for. Jeg tog billeder den dag, jeg startede med at træne i 2009. Det var også nice. Dem har jeg stadigvæk. Fordi jeg har også nogen. Ja. Ja, dig. Ja. Sendte jeg dem til dig? Ja. Det er sygt nice at have dem, selvom du ikke nødvendigvis kan lide det spejlbillede, du ser. Fordi hvis du går i gang med at træne af visuelle årsager, eller fordi du gerne vil have mere selvtillid, eller whatever det nu er. De der startbilleder, når du har trænet i 5, 10, 15 år, er fucking nice. Og der er så mange, der glemmer det, og der er mange af mine klienter også, der ikke er så vilde med at gøre det, men så efter et år, så er de sådan, det var fucking nederen, jeg ikke tog dem der, da du sagde det. Lige præcis. Det er ikke fordi nogen skal se dem, det er ikke fordi man skal putte dem ud på nettet eller noget. Du skal bare have dem i gemmeren. Præcis. Cool. Det tror jeg det. Fedt, mand. Fedt. Tusind tak, fordi I lyttede med. Jeg håber, I fik noget ud af det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv dem ind på YouTube, på min kanal derinde. Og så husk, I kan følge Niklas på diverse sociale medier. Og tak, fordi I lyttede med. Goodbye.